Hej, kendt for bekendt med ECMS 60. Den her lille søde mikrofon er virkelig praktisk til at have specielt på et mikrofonstativ, fordi den er så let. Man kan tit komme til at kæmpe med de tunge, at de er hårdere at spænde til, sådan at den bliver på plads. Så der er den her praktisk, og den er jo også prisfornuftig i forhold til, at det er en large diaphragm condenser med det her, den her famøse nye guldbelægning på diaphragmet, der giver en dejlig varm og behagelig lyd, og fuld frekvensspektrum, altså 20 Hz op til 20 kHz. Den er meget tæt på at være lige så god som ECMS 70. Har lidt ringere dynamik. Den kan være i blive belastet med 125 dB udefra. Og dens følsomhed ligger på en 17,9 millivolt per pascal. Så en lille smule mindre nuance og belastbarhed, der giver en lidt ringere dynamik i forhold til ECMS 70. Men den er stadigvæk fantastisk god og rigelig god til podcasting, YouTubing, alt hvad der med tale at gøre. Og det er også cardioid pickup pattern, det vil sige, at den optager i det her famøse hjerteform ude foran. Så en rigtig lækker mikrofon, og den kommer med det her beslag her, og lige sådan en adapter, så du kan både bruge det til 5/8 og 3/8 af montage. Det virker simpelthen sådan her. Den her omløber. Sådan der. Og så kan den monteres. Yes. Ligesom ECM 70, så skal den bruge 48 volt phantom power. Så det skal du holde øje med i det, du vælger mixer, eller hvis det er et M-audio, eller Presonus produkt til musik. Vær sikker på, at det giver 48 volt, og det er noget, vi kan hjælpe med. Vi har vores MMX serie af mixer, der vil være perfekt til det her, og som der går ud med USB, sådan at det kan gå direkte ind i en eller anden form for lyd optagelse. Yes! Det er lige, hvad jeg vil sige om ECMS 60, og er det kendt igen? Kan jeg det godt? Hej!